Hvad vil I have? Kone. Så der. Lorteprøve. Ja. Hvad ved I, hvilket land Uzbekistan grænser op til? Jeg vil ønske, at jeg kunne lave den igen. Hvad er det? Det er morfars maskine. Hvad kan den? Det ved jeg ikke. Men det er forbudt at røre den. Hvor farligt kan det være? Fuck, den er mærkelig. Der er en knap. Så jeg kan trække på den. Kom, vi går nu. Kom, vi går nu. Nu er tiden snart ved at være gået. I må holde frikvarteret, når I har afleveret jeres besvarelser til mig. Hvad sker der lige? Var vi i garagen lige før? Jo. Hvor er Mads? Endelig. Skal vi ikke tilbage til garagen? Det kan være, han er der. Jo. Hvad skete der egentlig? Det sidste, jeg kan huske, er, at Mads startede maskinen. Det er sikkert derfor, at vi ikke måtte røre den for morfar. Kan vi ikke bare ringe til din morfar og spørge, hvad der skete? Men han døde for flere år siden. Har du hele tiden haft det der? Nej. I skal lige finde jeres plads og tage skyvandet fra. Vi skal have en geografitest. Mads, er du her? Vi lytter os at slukke på maskinen. Det er morfars dagbog. Åbn den. Står der noget? Der er sket noget. Dit mærke bliver større. Hvad? Dit mærke på din arm. Han har skrevet, hvordan maskinen fungerer, men det er altså virkelig svært at forstå. Ved tidsspring går kroppen langsomt i opløsning. Du har fået mærke i panden. Shit. Nu skal du få slukket for det lort. Oh. Shit. Der står noget her. Sluk maskinen. Se side 6, 757. Fuck, den er helt tom. Hvad så? Er I klar til geografitest? Ja. Yeah. Hej. Hej. Hej Mads. Hey Mads. Godt at se dig. Hvor har du været? Jeg tror, jeg er oppe frem og tilbage i tiden. Vi skal stoppe den maskine. Nico, kan du huske, hvad der stod i bogen? Se side 6, 757.
men siden var jeg helt tom. Hey, hvad er klokken? Ja, 3:08. Hvorfor? 7:57. Malte! Jeres mærker er væk. Det er din også. Hvad skete der? Er det ikke lige meget? Vi er tilbage, har det godt. Så nu er alt, som det plejer? Det ser sådan ud. Var det noget, vi skulle have en cola? Det lyder fandme godt.